Alright, moin alle sammen. Alright, så jeg kan gerne lave den her video, ikke? Fordi at der er noget, jeg bøvlede med på Discord, at jeg kunne åbne det bras. Fordi den hele tiden sagde sådan noget, cannot, fordi et eller andet Discord, jeg ved ikke, hvad det er der. Men det prøvede jeg bøvlede med, men så fandt jeg ud af det, og så gider jeg egentlig bare gerne hjælp i andre, som også har problemer. Så det første du gør, er at du går herned på din proceslinje, og du går ind på joblist. Og når du er inde på joblist, og så skal du finde Discord, og sådan lige trykke på den 2 gange eller noget stil, og så afslut job. Okay? Efter du har gjort det der med joblist, så går du ned i din searchbar, og du skriver %app data procent, og så vælger du bare en film op der. Du finder Discord der. Højreklikker og sletter. Efter det, så går du ind på kontrolpanel. Fjern et program. Dobbelttrykker på den her. Og så er Discord der. Den skal du så også fjerne. Når du har fjernet den, så skal du gå herned. Ja, okay, vi venter lige på, at den er fjernet. Simpelthen. Ja, der kom. Du er nede i searchbar. CMD. Command her. Så skriver du GP update. Sådan der, mellemrum /force. Enter. Så tager det lige lidt tid. Så siger det der complete der. Så går du derned, du laver procenttegn, og så skriver du local app data, og så lige procenttegn igen. Trykker på den her. Finder Discord, den var der. Højre klik, slet. Så når du har gjort det, så er du færdig. Altså, så skal du bare downloade Discord igen. Download. Og boom. Log ind alt det der bras, og så det var det. Så hvis du kunne lide videoen, og synes det var du fik hjælp og alt det der bras af den, så like og alt det bras. The roof don't drop, so we poking out of the sunroof. No AC, no MP3s, only CDs. Tell me what you want do. If I don't make it, please don't fake it. You got me if I got you. I got this spot too that I go to when the sun is up, the grass is green. There ain't no TV screen, only blue skies. Please use your imagination. Tell me.